Det at være inde bag tremmerne, det er jo altid noget traumatisk, ikke? Altså, man er låst inde, man kan ikke bevæge sig frit ud og ind. Ja, Benny, det er en stola. Det er tegn på, at du er præst. Det er tegn på, at jeg er præst, ja, af Guds nåde. 58-årige Benny Blumensaat har været katolsk præst i Esbjerg i 14 år. Efter at leve et liv i kaos med druk og kriminalitet, fik han endelig et ordentligt liv. Mens han sad i fængsel, kom en katolsk præst ind til ham og åbnede hans øjne for Gud. Og så kan det nok være, at der skete noget. Hvad betyder Jesus for dig? Jamen, Jesus betyder jo alt, fordi det var ham, der hentede mig ud fra den lukkede afdeling på Risskov Statshospital og fra helvedes forgård. Så han betyder alt for mig. Guds fred. Guds fred. Benny var 24 år, da han via præsten tog imod nådegaven. Indtil da havde han siddet 2,5 år i fængsel og nogenlunde den samme tid på psykiatrisk hospital. Som en af hans nære venner fortæller, han var helt ude i tårerne. Dranker. Og når han var dranker, når han drak og han var fuld, så stak han ild. Stak ild? Ja, i kælderrum, og så lagde han sig til at sove i nærheden. Benny har nu været katolsk præst i omkring 20 år. Der var intet, der tydede på, at han nogensinde ville komme på ret køl. Og der var slet ingen, der troede på, at han ville ende som præst. Det er historien om, hvordan en tidligere forbryder får en karriere som forkynder af Guds ord. Det stod absolut ikke skrevet i mine papirer, at jeg en dag skulle blive katolsk præst. Det var først en tanke, der kom til mig, da jeg var 24 år gammel og havde den her oplevelse med Jesus på den lukkede afdeling på Risskov Statshospital. Men der begyndte tanken om at blive præst og rodfæstes i mig, og jeg nåede målet. Og det må man sige, det var af Guds nåde, med Guds hjælp. Benny Blumensaat læste i sin tid til præst i 7 år i London. Med et kald som katolsk præst har han samtidig erklæret, at han vil leve i cølibat i seksuel afholdenhed. Jeg har givet afkald på ægteskab og på et forhold til en kvinde og familie. Men så har jeg til gengæld fået en stor familie i kraft af min menighed. Bennys familie består af 1400 medlemmer. Det er, hvad hans menighed tæller. Trods sin dystre fortid er han vældig præst. Og blandt de 200 børn, der går på byens katolske skole, Sankt Nikolajs skole, kirkens nabo. Jeg tænker tit på Benny som et mysterium simpelthen, fordi det, der er sket med ham, er så fantastisk, og han er landet på begge ben igen. Benny er en ud af en søskende flok på 6. Hans barndom var god og tryg. En af forklaringerne på, at det begyndte at gå skidt for ham, var, at han mistede sin far kun 12 år gammel. Jeg manglede ham, simpelthen. Jeg manglede min far i min tilværelse. Det gjorde mine søskende i øvrigt også, men de røg ikke ud i det samme, som jeg gjorde. Han græd, og han græd. Jeg tror, han græd i 14 dage. Ja, farens død satte sit præg på Benny, men hvad der ellers gjorde, at han kom ud i en så alvorlig krise med druk og kriminalitet og uvist. Men kendsgerning er det, at misbruget blev større. Jeg havde jo fået en god opdragelse. Jeg vidste godt, hvad der var rigtigt og hvad der var forkert. Men når jeg blev fuld, så kunne jeg foretage mig hvad som helst. Og vi startede med nogle små kriminalitet, hvor vi stjal nogle biler og i fuldskab og små indbrud op i Randers dengang. Når Benny havde drukket tæt, kom han ud af kontrol med sin gøren og laden. Han gjorde sig skyld i pyromanbrande, og i sin tid blev han dømt for alt i alt 6 ildspåsættelser. Det var jo i beboelses, ja, det var der, hvor jeg selv boede. Det var i huse, det var beboelsesejendomme, det var en kaserne. Det var hver gang der, hvor jeg selv boede, og jeg lagde mig til at sove i umiddelbar nærhed af hver gang, hvor jeg havde sat ild på. Altså denne destruktivitet, som var over mit liv. Jeg blev ofte spurgt om, hvad hr. Blumensaat af dommeren i retten, hvad tænkte de ikke over, hvad det kunne medføre? Og det måtte jeg jo sige, det gjorde jeg ikke i min fuldskab. Der tænkte jeg ikke, men jeg havde ikke noget ønske om at genere andre eller brænde andre inde. Han var helt ude i togen. Hvad vil det sige? Det vil sige, jamen man kan ikke komme længere ud som menneske. Var det et forsøg på selvmord, eller hvad? Jamen altså indirekte vel et råb om hjælp også helt abnormt, ikke? Fuldstændig vanvittigt, men og jeg havde jo også flere selvmordsforsøg efterfølgende, da jeg kom i fængsel og sådan noget. Men alkoholen havde fået et tag over mig, som jeg ikke selv var i stand til at komme ud af. Forband dig over os. Der er et stykke vej fra at have været pyroman til at være blandt de udvalgte, der får mulighed for at hilse på paven.
Under sine studier til præst i England blev han i 1989 kaldt hjem til Danmark for sammen med andre at møde den katolske kirkes overhoved på den tid, pave Johannes Paul II. Benny er lykkelig for, at han under sit fængselsophold tog imod nådegaven fra Gud, for hvad ville ellers være sket? Så var jeg vel død på et tidspunkt ved en ildebrand, eller havde begået selvmord, fordi jeg havde ligesom ikke noget livsindhold længere som 24-årig, da jeg blev anholdt 6. gang for pyromani. 5 år i forvaring, 2,5 år på Statshospital og 2,5 år i fængsel, det er Bennys synderegister. Han har været spærret inde på den lukkede afdeling, og når det er gået værst for sig, er han blevet lagt i spændetrøje. Men heldigvis var der en vej ud af helvedet. Lidt efter lidt følte jeg, når jeg sad i bøn, efter at have haft den her oplevelse med Jesus, inden i mig selv, hvor jeg hørte ham tale til mig, hvor han sagde de 3 ord, Benny, følg mig. Benny, følg mig. Wow, ikke? Det var stærkt. I Bennys liv er der ikke tid til mange fritidssysler, men fugle i baghaven har han da, og dem elsker han at give foder. Det er dejligt at komme herud og gå og snakke lidt med fuglene. Så slapper man lidt af, når man har haft en travl dag, lige skal ud og fløjte lidt med dem og snakke lidt med dem og give dem lidt at spise og se, om der er kommet nogle æg og nogle unger. Det har det fint med. Har du travlt som præst? Jeg har fra morgen, tidlig morgen til sen aften, så er jeg faktisk præst. Men der skal også være perioder ind imellem, hvor man kan slappe lidt af. Og det gør jeg blandt andet ved at gå herud til fuglene. Nu har du buret lidt ind, det har du prøvet før? Det har jeg prøvet før, men heldigvis så er der et håndtag her indefra. Det var der ikke i gamle dage. Og her har vi skriftestolen, det vil sige stedet, hvor man bekender sine synder, og så kommer man bare herind og snakker med præsten over på den anden side. Og Benny, det er jo nok for vidt, hvis man skulle bekende alle sine synder. Og hvordan er det at lægge øre til alt det? Jamen, det er jo dybest set altså, en glæde, fordi jeg formidler tilgivelsen. Og jeg har oplevet den jo selv meget konkret på et tidspunkt i mit liv. Selv de værste synder kan blive tilgivet. Og det er en fantastisk noget, at jeg har fået som præst, at jeg kan tilgive mennesker deres synder, og dermed hjælpe dem, således at de kan blive fri af dem og blive forløst. Kristi navn. Kristi navn. Når Benny skal have lidt kaffe? Ja, det kunne da være dejligt. Men det er uden snaps, ikke? Jo. Men en lille en er heller ikke af vejen, jo. Ja, Benny, hvor stolt var din mor egentlig af dig, dengang du blev færdig som præst? Hun var pavestolt. Det var hun? For at bruge et katolsk udtryk. Ja, det var hun. Har hun nogensinde regnet med, at der ville blive noget ud af dig? Nej. Altså en mor håber jo altid, ikke? Og en mor tror altid på sit barn, uanset hvor langt man kommer ud. Men jeg tror også, at min mor havde efterhånden næsten opgivet håbet om, at det ville lykkes for mig at blive til noget. Benny har et tæt forhold til sin menighed. Mange af dem kender han så godt. Han ofte spiser sammen med dem. Jeg får mange forskellige delikatesser serveret. Jeg er ikke god til at lave mad selv. Nogle gange kommer de også og stiller en lille madkurv foran min dør, som jeg så skal varme inde i mikroovnen, og det kan jeg godt finde ud af. Du er lidt forkælet, er du ikke? Ja, jeg er lidt forkælet, det kan man roligt sige, ikke? Fordi jeg bliver taget vare på af min menighed, og de drager virkelig omsorg for mig, hvilket jeg er meget taknemmelig for. I baghaven har den katolske kirke i Esbjerg som den eneste i landet indrettet et såkaldt pilgrimshus, et bedekapel. Her er det muligt for bedegrupper at komme og ofre en stund sammen med Jesus. Jeg tror på, at bøn flytter noget i verden. De foldede hænder er stærkere end krige og alt, hvad vi mennesker vi kan bruge af midler til at forbedre vores verden. Der er bønnen det allerstærkeste middel. I Sankt Nikolaj Kirke i Esbjerg starter dagen med en messe hver dag, som regel om morgenen. En ganske almindelig hverdag kan der nemt være 25 mennesker, der slutter op om Bennys messe. Du har lidt mere travlt end en ganske almindelig folkekirkepræst. Jeg blev præsteviet i 1993, og hver dag, ikke for at pusse min egen glorie, men hver dag siden har jeg fejret den hellige messe. Hvad så, når du skal på ferie? Når jeg er på ferie, så har jeg en lille taske med, og der har jeg så lidt vin og lidt brød. Hvis jeg er alene på ferie, så fejrer jeg messen for mig selv. Men ellers finder jeg en kirke, hvor jeg får lov at låne en kirke. Den løn, som Danmarks 75 katolske præster får, er langt fra tårnhøj. Benny får ikke mere end en folkepensionist. Vi får så til gengæld også en hel masse andre goder. Vi har fri bil og fri bolig og sådan nogle ting, ikke? Men det er ikke for pengenes skyld, man bliver katolsk præst. Jeg havde et kald, og jeg har et kald til at være det fra Gud, og derfor er jeg præst i dag. Hvor meget holder du af det job? Det er mit liv.
Jeg er præst fra jeg står op til at gå i seng. Det er mit liv. Og så kan det ske, at Benny får reaktioner på, at han lever et liv uden en kvinde og sex. En gang fik han de her ord med på vejen. Hvad er det, du står og siger, præst? Har du ingen kvinde? Du lever i cølibat. Har du ingen sex, siger han så til mig, sådan meget bramfri. Så siger jeg, nej, det har jeg ikke. Altså, det var da noget unaturligt og underligt noget. Ja, så sådan har det jo været i hele kirkens historie, og også før kristendommen. Der har der været mænd og kvinder, der har valgt den her livsform, som jeg så også har valgt. Ikke fordi seksualiteten er noget negativt. Tværtimod, seksualiteten er faktisk noget meget smukt, en gave fra Gud, som udspiller sig mellem en mand og en kvinde efter vores opfattelse. Og jeg har sagt nej til den dimension, og det har jeg gjort af kærlighed til Jesus og af kærlighed til kirken. Og det forsøger jeg så at leve så godt og ærligt og oprigtigt, som jeg kan. Det kan ikke være svært. Jo. Og når messen for den dag er forbi, ønsker pastor Benny Blumensaat menigheden Guds fred. Guds fred. Guds fred, Gud. Ja. Guds fred.